Ja, kom så. Han var jo rimelig interesseret i den helge. Allan, du skal pusse lys ud. Den der over den. Sådan der. Ja, det var flot landet. Ja, der skal jeg lige prøve en gang til. Så. Kan du fylde op på landet Så, her? Kan du lande på mors spækbræt her? Så starter vi. Sådan der. Hvad er det lidt? Kan du lade den stå stille i luften? Du er god til det, Asger. Det er samme højde. Ja. Så helt op til loftet. Nej, der vil jeg tage batteri. Ja, der er ikke mere batteri på. Det Det var en forkert vej. Han har lægget op, så er det jo fint. Ja. Ja, det kører ikke så hurtigt længere. Jeg tror bare, du skulle holde den, hvis vi har rendt tør for batteri. Ja, det tror jeg vist. Ja. Men måske ikke. Jo, den kan ikke... Den kan ikke holde højden mere. Nej. Så kom Nemo lige. Åh, film med Nemo. Ja, det var nemt.